Jeg vil så gerne lave en video. Men jeg kan bare ikke finde det fucking oplader. Jeg finder den. Fanden. Der var du. Hvor har du været? Jeg har været hele tiden, mand. Af for helvede, det gør pisse ondt. Jeg vidste bare ikke, at du kunne snakke. Nå, men det kan jeg. Undskyld, men vil du oplade mit kamera? Ja, det kan jeg vel godt. Tak for det. Det var så lidt. Tak fordi I så med den her video. Vi ses næste gang.